Danmarks hurtigste voksende mobilselskab, har du over 80.000 kunder. Med Plenty, der kan du hele tiden gå ind og tjekke, om der er kunder måske. Du kan lytte til alle boom, boom, musik, du har lyst til. Boom. Og du kan streame alt den sport, du har lyst til. Med Plenty, der får du stadigvæk fri tale, fri sms, fri mms og fri data på mobilen. Til kun 9.000! Boom. Bestil nu og få oprettelsen til 0 kroner. Plenty. Et abonnement. Alt du har brug for.